Goddag og velkommen til Maj Aalborg TV. Mit navn er Chakalen. I dag er vi blevet inviteret en tur ned i byens nye keramikværksted i Fokushuset her på Strandvejen. Jeg skal lave en kop, eller hvad de finder på, og til at hjælpe mig med det, har jeg AaB-krigeren over dem alle, Frederik Børsting. Og Frederik, dit forhold til keramik, hvordan er det? Det er noget, der står derhjemme. Det har jeg ikke det store forhold til. Jeg har ikke haft hænderne i noget keramik i meget, meget lang tid. Egentlig så skal vi dyste i dag, og eftersom du er fodboldspiller, så går ud fra, at du er rigtig dårlig med hænderne. Er det ikke rigtigt? Jo, det er meget muligt, men der er stadig konkurrencegen, der gør, det kommer ikke til at tabe. Så vi må se, hvem der laver den mindst grimme kop i dag. Kom. Goddag, Gitte. Det er dig, der skal lave os til tricks i dag, kan jeg forstå. Ja, det er faktisk tanken, at I skal dreje kop. Vi er ude lidt af en dyst. Altså, det er ikke at tabe og vinde med samme sind. Der er kun én vinder i dag. Jamen, det regner også med. Så jeg har lavet en lille fodbold til. Hvor svært kan det være at lave en kop, helt ærligt? Hvad tager det? Halvandet minut eller sådan noget at lave sådan en kop? Ja. Nej, det tager så 15 år at lære. Så nogen anelse om, hvordan vi kaster os ud i det her, Frederik? Jeg tænker, det er ligesom at sparke strafspark i fodbold. Der er én vej. Og det er i kassen? Det er kassen, og det er nemt. Hvis det fucker op med det samme, hvad gør man så? Så er der ingen vej tilbage, eller hvad? Ligesom hvis man har brændt et strafspark, så er det bare ærgerligt. Hvis det fucker lidt op for jer, så kommer jeg lige ind. Du prøver bare at give det. Man skal bruge vand, når man arbejder med ler. Så jeg starter med at åbne, så sætter jeg lige en finger ned midt i. Bare træde speederen i bund dernede, eller hvordan? Speederen i bund, ja. Jeg bruger altid to hænder, fordi en hånd alene, det er noget slaskvand. Så bruger jeg svampen, så kan jeg trække op her. Så skubber jeg lige lidt ind. Det ser meget nemt ud, vil jeg sige. Det er simpelthen så nemt. Så det kan I også sagtens finde ud af. Ja. Jamen Frederik, skal vi ikke bare prøve? Vi prøver. Det ser så nemmere ud, når du laver det, Gitte. Det er en meget fin kop, du har der. Føler du dig sikker i din sag? Ja, der har du lavet bunden. Du har lige lavet til en lille shot. Jamen, det kunne det faktisk. Det her kaffe med... Kaffe med Bailey? Kaffe med snap. Nej. Dine hænder, de er sgu lidt spasser. Sådan her. Der sker noget. Uha. Ja. Nu bliver den høj. Jeg har ikke fanget den endnu. Det bliver godt nok noget snakeværd, det her. Så Frederik, han har lagt sig i spidsen nu. Der sker altså et eller andet. Jamen, det gør ikke noget. Der er plads til lige at sætte hank på. Ja. Ja. Og Frederik, når du en dag ikke skal være fodboldspiller længere, kunne du så se dig selv inden for sådan noget keramik? Ups. Nej, det kan jeg ikke åbenbart. Den er simpelthen blevet så tynd nede i bunden. Jamen, der er jo nogen, der godt kan lide tynd porcelæn. Det er dem, vi skal ud af fat i. Det bliver en rigtig god stor. Det er næsten lige så pænt som din, vil jeg sige, Gitte. Nogen vil ikke kunne se godt. Kan det her snart blive meget bedre? Frederik, den ser ikke sådan helt vildt tiltaget noget. Vi får dem lige så stille løftet af. Så går jeg over til Gitte, og hun kaster noget med design by accident. Så Frederik, det her ligner sgu lidt af et uheld. Kan jeg den reddes? Ja. Altså min, den er lidt mere kedelig, vel? Ja, også, den mangler lidt personlig præg. Det. Så går vi over til Gitte, og så ser om hun kan gøre det endnu smukkere. Det her det er vist min, tror jeg, er det ikke? Jo. Personlighed. Men det kan du måske hjælpe os med, Gitte. Ja, der kommer I med. Altså min, den er jo nærmest lidt for fin i forhold til Frederiks. Frederiks, det er jo sådan lidt mere kunstagtigt. Enten så er det skrammel, så er det kunst, det er sådan, at grænsen er hårfin. Du har det her projekt, der hedder, hvad hedder det? Design by accident. Design by accident, ja. Så når der sker nogle fejl, så bruger vi de fejl der og udnytter dem til noget sjov. Der er meget kommet her. Nu er du jo fodboldspiller, så må ikke, at det skulle afspejle sig på en eller anden måde herpå. Det kunne det godt. Og jeg kan se, at der er et lille hul i, så man kunne jo eventuelt lave en fodbold og sætte på lige ved hullet. Og så kunne du lave en lille mand. En lille mand? En lille mand, der kan sidde, måske sidde og holde ved hanken. Det kalder man slikker. Ler, der er blandet op med vand. Og det bruger man til at lime med. Den der. Den er jo så smuk. Kan der overhovedet gøres noget ved den? Er den ikke bare noget nær perfekt? Jeg synes, den er meget fin. Er det sådan, at du rører? Ja. For ellers så havde det været lidt sjovt at sætte en lille figur nede i bunden af koppen. En livsnyder, der sidder dernede med... Og drikker vin. Ja. Som Jørgen Let-agtig. Ja. Og så hvis du gør en lille smule tyndere, i hvert fald der, hvor du skal drikke af den. Fordi det er lidt træls at have sådan en tyk i munden. Som man siger. Ja. Godt. Ja. En mand kan man lave sådan her. Jeg har først lavet en kugle, og så laver jeg en sådan aflang og spids ud i enderne. Og så skærer jeg den op der og der. Det her, det er benene, og det her, det er armene. Det er jo næsten Frederik, du har lavet der. Ja. Det kunne det godt lide. En rund kugle, lidt aflang, og så trykker jeg bare ind her. Øjne og næsen i midten, og en glad mund. Det kommer så ind på, om han har vundet eller ej jo. Frederik, han siger, at han aldrig har tabt en fodboldkamp før. Nej, men så er det Frederik, jeg laver. Og der tager jeg lige lidt slikker og sætter på. Det her design by accident, får du nogle gange nogle ting, du simpelthen tænker, det der, det kan vi ikke gøre noget ved, for det er simpelthen for grimt. Nej, og der skal så også en hang på. Så laver du slikker på den side og på den side. Så sætter jeg den på der og hernede. Jeg har fladet siderne ud, så den er rar at drikke. Det er også vigtigt. Det er vigtigt. Ja. Skal din bare være rundt sådan? Ingen personlighed i din. Ingen personlighed. Jeg kører den hjem på charme og ro liderlighed. Frederik, han kører den hjem på fightervilje og ro energi. Ja. Okay. Ej, okay, det ser lidt ligner sgu også pis. Sådan her. Ja, sådan der. Hold da kæft, den er pæn. Skal du have en lille figur i, eller hvad? Ja, du laver lige en. Jeg har lige ekstra element, der kommer på min mand. Er din penis? Sådan her. Ja, det er fint. Læg den på bordet. Tag en kniv og skær ud. Og så tager du ham sådan her. Dut.
Kan du følge med, Frederik? Ej, du sætter den lige oven i. Du brækker simpelthen benet på den. Nej, jeg gør alt, hvad jeg kan for at vinde. Er du med der? Nej. Gitte, jeg kan se, at der er noget vin her. Jeg tænker, nu er vi ved at være færdige. Skal du have et glas? Men det der, det er jo til vores vin og ler. Ved du hvad? Det kan vi også godt have i dag, kan vi ikke det? Nå. Du skal vel også have, Frederik? Ja, meget gerne. Du skal trøste drikke, og jeg skal drikke, fordi jeg har vundet vel. Er det mig, du har lavet i din egen kop? Det er pokalen for at vinde årets kop. Skal vi have kåren venner? Jeg synes, vi skal have Gitte hen, så. Gitte, nu skal vi til det. Skål. Skal vi lige have glas med, Gitte? Ja, det er nok nødt til, så. Bare op til kanten. Nå. Jamen, nu skal du se vores kunstværker. Du skal starte med Frederik Starr. Der er først og fremmest en masse personlighed. Så har vi en fodbold. En mand, der om et år hedder Lukas Andersen, der står med en pokal, fordi han har vundet et dansk mesterskab. Det synes jeg, det er meget ydmygt. Du skal være dig selv, jo. Så må du tage den fra Lukas. Der bliver vi nødt til at støtte op om vores anfører, indtil han ikke længere anfører. Så ryger han på porten. Så har du også den her, Gitte. Ja. Hvad tænker du med den? Super godt. Prøv lige at se sådan en smør af grin. Skal vi have en vinder? Har vinderen ikke kåret sig selv? Jo, det har de med at gøre sådan nogle. Ja. Siger I han så? Jeg hører det på flere parametre. Skål alle sammen. Tak fordi vi måtte komme. Velkommen. Forkerte venner, men sådan er det jo. Det er med lidenhed til den. Skål, Frederik. Og så kan vi jo kun anbefale, at folk kommer ned. Der er jeres to kurser her, men der er også meget andet. Der er vin og ler. Der er hund og ler. Og du kan tage din hund med hernede, som er form i ler. Der kan også være meget andet, hvad kan vi sige? Fødder i ler. Snaps i ler. Øl i ler. Rap i ler. I giver den gas. Nu har vi givet jer nogle muligheder. Det styrer I. Frederik, jeg ved, at normalt til det her vin og ler, der får man også pizza. Det når vi ikke lige i dag, men skal vi ikke hoppe ud og så få en pizza? Du skylder en omgang. Taberen giver, ja. Det er orden. Vi ses, Gitte og Gitte. God.